Vi ønsker jer velkommen til VIA University College Campus Horsens. Dette er en hurtig gennemgang af VIAs IT-systemer og hvordan du finder de vigtigste ting. Her har du en oversigt over præsentationen. VIA har en lang række kurser og uddannelser at tilbyde. På skolens hjemmeside kan du finde flere informationer omkring dette. Infopapiret, du har fået udleveret, er det dokument, som indeholder alle de oplysninger, du har brug for til at kunne komme på Studienet, din e-mail og skemaweb. Når computeren er tændt, skal du trykke Ctrl Alt Delete ned samtidig. I den login-kasse, der kommer op, skal du indtaste dit studienummer som brugernavn og dit CPR-nummer som password. Husk på et senere tidspunkt at skifte dit password. Når Windows er klar, åbner du Windows Explorer, altså en internet, og taster studienet.viauc.dk. Studienet er det sted, hvor du finder alle dine informationer om, hvad der sker på skolen. Det er også her, din lærer vil lægge undervisningsmateriale og opgaver ud til dig. Nu kommer der en login-side op. Her skal du vælge, dette er en privat computer. Derefter indtaster du din nye e-mailadresse som brugernavn. Din e-mailadresse består af dit studienummer, efterfulgt af @viauc.dk. Som password indtaster du dit CPR-nummer. Når du når ind på Studienet, har du en lang række muligheder. På det lokale intranet Campus Horsens finder du informationer om begivenheder, vejledninger og mange andre ting. En anden god side er biblioteket. Her kan du forlænge lånetid eller bestille flere bøger. Skemaweb er det sted, hvor du kan finde dit skoleskema. Via e-mail er din skolemail, som du skal tjekke mindst en gang om dagen. Hvis vi går ind på det lokale internet, kan du i din venstre side se et panel, som giver dig adgang til en lang række informationer. Du får også et hurtigt overblik over dine e-mails. Hvis du går til forsiden igen og trykker på linket til din e-mail, kommer der en side op, der ligner den, du lige har logget ind på. Her taster du dit via-mail og dit CPR-nummer ind. Da det er første gang, du åbner din mail, vil den spørge om, hvilken sprog den skal være i. Den står automatisk på dansk. Nu skal vi lige ind og se dit skoleskema. Tryk på skemaweb. Dit brugernavn er dit studienummer, og dit password er også dit studienummer. Tryk på fanebladet Personligt. Her har du muligheden for at ændre dit password. Vi anbefaler dog, at du ikke gør det. Det er også her, du får muligheden for at lave et quick login. Så bliver du fri for at taste dine oplysninger ind, hver gang du skal se dit skema. Her er lige nogle nyttige links, som du får brug for. De er også på det infopapir, du har fået udleveret. Infopapiret kan indeholde personlige oplysninger, så pas godt på det.